Hej, Krebs! Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du ringe til mig, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her video til Krebs, Sol, Måne og Ascendant. Og som jeg altid siger, så vil jeg altid anbefale dig at se dit månetegn eller din ascendanttegn. For nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end din soltegn gør. Overordnet så kan jeg sige, at marts måned, det bliver den her måned, hvor du virkelig får sat tingene til værks. Altså, det kommer til at gå stærkt. Altså, det er nærmest som om, at du bare er fyldt med medvind. Altså, projekter, som du før ikke har kunnet nå i mål med, eller ting, som du ikke rigtig har forstået. Små detaljer, eller ting på dit arbejde, eller rent teoretisk, eller horisonten er stor, skulle jeg til at sige, men ting, du ikke rigtig har fattet før, det er nærmest som om, du får sådan en, aha, når det er det, de mener. Altså, det er virkelig måneden med succes, men du har også knoklet for at komme dertil. Altså, det har virkelig været blod, sved og tårer indtil tiden til i dag. Det har ligesom været lidt ligesom om, når man træder vande i en lang periode. Man trænger til forandring, men man ved ikke rigtig, hvordan man skal komme derhen, fordi man har ikke nogen bro eller nogen redningsplanke eller nogen, der kommer og haler en i land igen. Så du har været nødt til at overleve på den måde, som du nu overlever bedst, og det er ved at sætte dit skjold frem. Og være lidt hård over for andre mennesker. Måske endda lukke dig ind i dig selv og mind your own business rent mentalt, for at genopstå 1000 gange stærkere. Altså, for jeg ser dig virkelig stærk i marts måned. Det er nærmest som om, at alt det her gamle, alle de her tidligere skuffelser, smerte, gamle sår, den her kuffert, der i den grad har tynget dig. Du formår ligesom at reverse det, så det booster dig, så det virkelig får dig op af kuldkælderen. Jeg ser ikke, at du har været i kuldkælderen, men jeg ser, at det har været en hård periode. Så jeg håber, det giver mening for dig, men der er virkelig firkløver til dig. Der er virkelig medvind, der er lykke, og der er fremgang. Venter du barn, eller ønsker du at blive gravid, så er det altså også måneden, hvor det er muligt. Jeg ser altså også en prins for nogle af jer, uanset hvilket køn, der sidder derude, og hvordan det måtte resonere, fordi vi har de ni bærere, og jeg er næsten nødt til at vise jer den her søde lille skrubtusse, som sidder og er klar til at blive kysset på. Så du skal altså ud og kysse nogle frøer her i marts måned, for at få finde din udkårne. Og så har vi altså de her nye begyndelser. Altså, det er ligesom om, at det er temaet. Nu er det 6. tegn, jeg laver indtil videre. Og det er ligesom om, der er et tema, der hedder nye begyndelser, og det her med at tage ansvar for mit eget liv her i marts måned. For det er sådan generelt det, vi taler om. I forhold til dig, der er der altså virkelig også noget med nogle cykluser. Apropos det her med den her rygsæk, eller den her kuffert, jeg snakkede om, som før har tynget dig. Det, der ligesom får cirklen til at blive complete, fuldendt her i marts måned,
det er virkelig, at du får vendt den her energi til noget konstruktivt, til at blive, til at blive boostet, til at, at finde din indre vilje og power, indre styrke. Og du sætter dig selv i den grad i, i centrum. Altså, der er kun én, der er vigtig i dit liv, og det er dig. Så kan der være, at selvfølgelig elsker du dine børn, eller dine forældre, eller hvem det nu end måtte være. Men du kan ikke være noget for andre, hvis ikke du er noget for dig selv. Og det har, det har din bagage lært dig. Og det er ligesom om, at her i marts måned, der formår du i den grad at sparke til stenen, skulle jeg til at sige. Altså, så den rammer lige ind i mål, og du scorer. Så uanset hvad du har kæmpet med, så vid, at nu falder brikkerne på plads. Det er nu, at du kommer til at shine, og det er nu, du lykkes. Og du er den her enorm følsomme kvinde, eller den her enorm følsomme mand, som har så meget hjertevarme, så meget kærlighed at give af. Men den vender du ind af. Den kommer du til at åne. Og det er altså med til at skubbe dig ud over nogle helt nye grænser, som du ikke engang troede, at du var, der var muligt for dig, at du skulle gå den her retning, eller at du skulle tage den her beslutning. Jeg håber, det giver mening, at det ikke er for meget vrøvl. Men den her udvikling, som du gennemgår, det her med at tage et valg, når man siger A, må man også sige B. Okay, jamen, så går vi all in på det. Hvad er det nye eventyr, der venter på dig? Hvad er den her nye begyndelse? Det her med at gå ud af mørket og ind i lyset. Ind i dit shine. Og virkelig sprede armene og tage imod alt det overflod, som der i den grad kommer retur til dig her i marts måned. Og så ser jeg altså også det her med at blive at få en anden jordforbindelse, altså en anden kontakt med moder jord, uden at det med fare for at det kommer til at lyde for malplaceret, men virkelig det her med at mærke træernes energi, og mærke altså ud i skoven og kram nogle træer. Altså, det lyder helt fjollet, men det har jeg virkelig lyst til at sige til dig. Fordi det vil altså hjælpe dig i den her proces. Du skal i hvert fald ud og have noget frisk luft. Så er der i den grad også noget med at balancere de her energier inde i dig. Det er med at for det første at stole på din intuition og stole på, hvad er det, din krop fortæller dig. Går du over grænsen nu? Eller er det her en dejlig følelse at være i? Eller er det her lidt svært lige nu? Men alle de her følelser, som der kommer ind i dit liv, hvad er i dem? Hvad er i dem? Fordi det er i den grad med til at få afsluttet de her cykluser, som du befinder dig i. Og det er altså virkelig den her følelse af, at hvor noget var en byrde, så altså nærmest som om, at du har haft en tung sten for dit hjerte i lang, lang tid. Men nu tager du den her sten, og så bruger du den konstruktivt. Uanset om du kaster den væk, eller om du giver den til en anden, men væk kommer den i hvert fald, fordi den tilhører ikke dig længere. Det er rigtig vigtigt at sige. Så er der også noget med tid.
Jeg har lyst til at sige, at du skal være i tiden. Vær i det. Og så lægge en strategi. Altså tag tingene, som de kommer. Så i stedet for at planlægge, hvad du måske kan rende ind i af problemer, eller udfordringer, eller svære følelser, eller et eller andet om lidt, så tag det, når det kommer. Og så sig, okay, så tager jeg lige en pause. Og så mærker jeg lige efter, hvad mit indre fortæller mig. Fordi der er altså nogle ting, der bliver opløst, eller som går op for dig, eller som kommer til at give mening for dig her i marts måned. Nogle prikker, der falder på plads. Og så er der også, altså, jeg ser også nogle døre, som før har været låst og lukket, som har været forbudt land, lige pludselig åbnes op. Så det kan være gamle venskaber, der kommer retur. Det kan være familiemedlemmer. Noget familie, som du ikke har været i kontakt med i mange år måske, der lige pludselig stiller sig til rådighed. Det kan være... Det behøver heller ikke at være personer, men jeg ser altså umiddelbart, at det er personer, der kommer retur. Apropos cykluser. Der er mange energier. Der er både tunge energier, men der er i den grad opløftende energier. Og du har firekløveren forstået på den måde, at du har heldet på din side. Så du behøver ikke at være bekymret. Det skal nok komme til at gå rigtig godt. Så har jeg det sidste kort til dig. Og det sidste kort, det er hvilken krystal, du kan styrke dig på her i marts måned. Og du har fået en Moldavit. Ukonventionelt. Det her fantastiske ord, som jeg bare er skidegod til at udtale. Dine unikke kvaliteter er en vigtig del af dit livsformål. Det er okay at være og føle sig anderledes end andre. Og så har vi de grønne farver. Ej, vi skal lige have den til at stille klart. Moldavit. De grønne farver, som igen symboliserer skoven og naturen. Spændende måned, det bliver for krabsen. Jeg ønsker dig i hvert fald en helt igennem fantastisk marts måned. Tusind tak, fordi du så med. Fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Jeg bliver så glad. Og selvom jeg ikke når at få svaret på alle kommentarer. Jeg prøver, men jeg når det bare sjældent altid. Så tak på forhånd. Smid en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej hej!